Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen her til dagens udsendelse. 5 minutter, et SEO-tip til dig. Alt hvad der er værd at vide om billeder, vil jeg her forklare dig på 5 minutter. Det at have billeder på sit site betyder rigtig meget for dem, der kommer ind og skal besøge dit site. Det er lige meget, om det er et B2B-site, om det er en blog, om det er et webshop billeder betyder faktisk mere, end man umiddelbart skulle tro. Det, det handler om her, det er ikke bare, at man har taget et godt billede, og det ser godt ud. Der er også nogle få tekniske ting, som du skal være opmærksom på, hvis du skal optimale ud af dine billeder. Og desværre så ser jeg rigtig mange, der springer over her, hvor gæret det lavest. Man går ud og snupper et rigtig fint billede med sin mobiltelefon, og man lægger det op. Det kan være, at man måske lige justerer størrelsen, så det passer ind, og så er det egentlig overstået med det. Men der er... Altså noget mere i det, end bare at gøre det, og det er få ting, der skal til for, at du kan få det optimale ud af dine billeder. Når nu jeg siger billeder her, så er det jo meget nærliggende at sige, at det kunne være, at du ikke lige har øh, mulighed for at tage det billede, du skal bruge. Findes der så gratis billeder derude? Betyder det noget for min SEO, at jeg snupper et gratis billede et eller andet sted og smider på mit website? Det kan man jo godt tænke, det betyder nok ikke det helt store, om man tager et stokfoto eller om man tager sit eget billede, men der har altså været signaler fra Google helt klart og tydeligt. John Møller, som han hedder, deres, deres -mand der, har tydeligt givet udtryk for, at egne billeder er bedre. Google synes, det er federe med unikke billeder end med stockfotos. Når det så er sagt, så kan man jo sige, jamen er det, skal man så helt undlade et billede? Nej, det skal man ikke. Man skal altid, det er langt bedre, altid lægge et billede på sin side, end der ikke at lægge et billede. Lad os prøve at tage et eksempel på en, en blog her. Hvis vi prøver at hoppe ind på bloggen her, så er det sådan typisk sådan her, at du skal bygge det op omkring dine billeder. Det, der handler om her, det er noget med bambustrømper, en bæredygtig løsning for dine fødder, der er noget bæredygtighed og miljøbevidsthed. Der er et billede her, og øh, hvis vi lige gør det, at vi gemmer billedet, så står der her bæredygtige bambusfiber, fordi det er det, det handler om. Den her tekst, den handler om noget med bæredygtighed, noget med bambusfiber, og det står også nævnt i teksten omkring billedet. Så det er, at man har et billede her, som for det første har et, et filnavn her, som svarer overens med det, man gerne vil blive fundet på på ens blog, har altså en betydning. Også hvad der står rundt omkring billedet. Det tekst, der står her, skal ligesom være med til at underbygge det, som billedet her det handler om. Det er med til at sikre, at dit billede det kommer til at ranke, eller din blog kommer til at ranke højere, fordi der er kan vi sige, konsistens omkring det. Der er ikke nogen tvivl om, at man kan ind på den side, hvad det handler om. Det handler om bæredygtighed, det handler om bambusfiber og der har også et fint billede. Så kan du sige, at billedet her, det præsenterer jo ikke ligefrem noget med, noget med bambusfiber. Det er jo et eller andet sted bare et billede uden en skov. Jamen, det er det. Og, og, det har du selvfølgelig fuldstændig ret i. Men det har noget at gøre med bæredygtighed, og det har noget at gøre med miljøbevidsthed. Og det hænger sammen med det her solen står <laughs> solen står op i en fin skov, og det ser godt ud. Det er med til at sætte en stemning for blokken her. Hvad er der ellers, man kan sige om billedet her? Lad os lige prøve øh, her og, at øh, logge ind på øh, t-shirten. Meget ved at dele med. Mig. Jeg vil ikke dele min kode her online. T-shirten er ført et øh, en, en, webshop. Casen her på The Morning Show. Hvis du ikke har set med før, så er det en case af ejer webshoppen selv, så vi gør, man lige vil have lyst til. Jeg hopper lige ind i backend på shoppen her, så kan vi lige prøve at kigge lidt nærmere på, hvordan det billede her, det nu er blevet, altså hvordan det er blevet behandlet. Sådan der. Se, nu er jeg logget ind i, i webshoppen her, og det som vi lige kan prøve, det er, at vi lige hopper ind her og trykker på redigere indlæg. Nu er det ikke så meget med, at det her det er WordPress, det er WordPress WooCommerce, det her shop, det er sådan set ligegyldigt. Det, det handler om her, det er lige viser, at vise, at hvis jeg trykker her på redigere billede, så har jeg her en alternativ tekst, eller en alt tekst. Den her alt tekst her, den er også med til at fortælle, hvad billedet det er, og hvad det går ud på. Og det er også en af de ting, jeg ser at folk, de glemmer lidt, det er det her med den her alt tekst her. Den, den, her hedder Alternativtekst på dansk, den hedder ALT, hvis det er sådan en lidt forkortet udgave. Det er ret nemt at have med at gøre langt de fleste CMS-systemer, altså om det er Shopify, du sidder og arbejder i, der hedder den vist også Alternativtekst, tror jeg, den danske udgave, jeg kan ikke huske det helt præcist. Så har du Idealshop, du har Dandomain, du har alle de der shopsystemer, de sidder alle sammen og arbejder med de her alt tekster. Al teksten har også den egenskab, at hvis man sukser hen over et billede, så kommer der sådan en lille navn frem, og den viser så, hvad billedet det hedder. Den har, det får altså et navn. De her navne er også nogen, som Google aflæser i koden, når det er, at den læser billedet ind. Husk nu på, at en ting er, at den har noget billedgenkendelse. Det er jo, hvad det er. Men hvis du forklarer, et navn giver billedet rigtigt. To, sørger for, at dit alt her, det er lavet sådan, så de keywords, altså de søgeord, du gerne vil fundet på, de er ligesom er inkorporeret, ligesom er med i det her, og du har det skrevet rundt om billedet også, så er det noget rigtig langt. Så er der en sidste ting, som man lige skal være opmærksom på, og det er jo det her med, hvor meget vejer et billede. Og hvad vejer et billede? Lad os prøve at tage et eksempel. Nu, nu nu, ved jeg godt, at nu hopper vi bare over her på, på Pixabay. Det er faktisk et min foretrukne sted, når jeg skal ud og finde et billede. Det gratis billede, jeg synes faktisk er rigtig fint. Der er rigtig mange fine billeder herinde. Lad os bare tage den her med de to svaler der, som sidder og piper lidt af hinanden. Man kan logge ind på sitet, og så får man mulighed for at downloade din højere version osv. Nu tager vi bare her og siger, at jeg vil gerne have et billede. Og øh, det skal være en del af mit blog, så den er 640 gange 427 Jeg downloader bare billedet til min computer. Sådan der. Nu vil det være nærliggende at bare tage det her billede her og smide over på sin blog. Men det der er i det, det er, at billedet vejer relativt meget. Og hvad betyder det nu? Lad os prøve at finde billedet her. Billedet, det ligger her. <tryk> det var det irriterende. Jeg har fået sådan en, en morgentusse i halsen. Jeg tror, jeg drøb for lidt kaffe i morgen. Det er nok det, der er galt. Nå, skider med det. Det kan være, at det går væk om lidt, så gør det ikke, og så er der ikke noget at gøre ved det. Nå, lad os prøve at kigge på det gang. <tøk> billedet her, det vejer 29 kilobyte. Og det er ikke ret meget, det er et relativt let billede, det vejer næsten ingenting. Men det, jeg godt kunne tænke mig, det er at gøre billedet mindre i vægt. Hvis du ikke lige ved, hvad det her kilobyte er, det er et udtryk for, hvor meget billedet sådan vejer digitalt. Altså, alting vejer jo noget digitalt. Hvis du tager et billede af et eller andet, eller du tager en video, eller du tager et website, eller du tager alting, alt, hvad der ligger på nettet, der skal der jo ske det, at når man kalder et billede fra et website, ikke, jeg, er jo så gammel, så jeg sad der med mit første modem, der sad og bullede lidt over hjørnet, og sad og sagde nogle sjove lyder, så hvis så var heldig, så blev ens website vist, det man prøvede at gå ind på, og så kom billederne lige et stykke tid efter, de blev nærmest sådan læst ind, sådan hak for hak. Og det, der ligger i det her, det er jo, at hvis du tager et billede med en iPhone, så vil det ikke fylde 29 kilobyte, så vil det højst sandsynligt fylde 2 megabyte måske. Og, og det, er jo, det er jo meget, meget data, den så skal hente ned. Og det der er i det, det er, at jo tungere billederne de er, jo langsommere bliver dit site, fordi netforbindelsen skal jo trække billedet ned, så det handler om at få billedet til at fylde så lidt som muligt. Og der er et tool, og det er ganske gratis, det hedder Squeeze. Jeg lige prøve at vise her, hvordan man bruger det. Jeg går ind på Squeeze, jeg skal nok smide linket hernede. Det er gratis, det hedder Squeeze App, det virker i en Chrome browser. Så tager jeg her mit billede. Og øh, nu skulle vi jo så have omdøbt det her. Vi omdøber lige først, så kan vi kalde det. sådan, vi skulle lave noget med svaler. Svaler på en telefonlinje. Øh, det ved jeg ikke, det var et, øh, lidt mærkeligt bloggen. Jeg trækker den over, og jeg giver bare slip på den her. nede i hjørnet kan jeg så gå ned og vælge mit nye billedformat. Jeg tager den, der hedder WP. Og der kan man så se her nu, at jeg har sparet 46 af mit billede. Og øh, hvis jeg sådan suser frem og tilbage her, jeg kan ikke se forskel på, øh, på mit billede på højre og venstre side den her, kan vi sige, snor eller den her Køser jeg kører frem og tilbage. Og øh, det betyder bare, at jamen, så er billedet jo fint, så kan jeg sagtens bruge det på en blog. Det betyder ingenting, så det pludselig fylder det halve. Så kan jeg downloade billedet. Den kommer nu til at på telefonen Det gør den selvfølgelig igen. Og så gør vi det, at vi lige kan åbne billedet en gang, og så ligger det her. Og så er jeg faktisk stort set halveret eller næsten halveret at spare 46% ved at skifte mit øh, billedeformat fra en JPG til en WebP-billede. Det er sådan, at hvis du tager en, øh, et PNG-billede, så vil det have fyldt væsentligt mere, og så vil du stadigvæk få den samme besparelse. End, så kan du måske endda spare endnu mere end 97%, der har jeg faktisk set bedre besparet på, og det er jo helt vildt meget. Husk nu de her par få tips og tricks, når du sidder og arbejder med billeder af din webshop. Du kommer bare så meget længere, at du vil komme til at ranke langt bedre i Google. Du får fordel ved, at din, søgning at de ikke bliver for tunge. Du får styr på øh, dine øh, din tekster tekst omkring dit billede, og mere er der ikke i det, når vi snakker SEO-optimering af billeder. That's it. Har du et spørgsmål, så er du hjertelig velkommen som altid til lige at droppe det her ned under videoen, så vi selvfølgelig vende tilbage til dig så hurtigt som jeg overhovedet kan. Hvis du synes, videoen var god, du gerne vil have flere tips og tricks her på kanalen, så er det relativt enkelt. Det eneste, du skal gøre, det er lige at stikke videoen her et like. Tryk på abonner og ramme klokken. Og så gik der for øvrigt vist nok lige næsten 10 minutter med det her. Men jeg synes faktisk, at billeder er vigtige. Og billeder er faktisk med til at skabe resultater på dit site. Jeg glæder mig sindssygt meget til, at vi ses igen i fremtiden. Og oh, der kommer for lige et par videoer her, som du med fordel kan se på. Jeg glæder mig til, at vi ses. Ha' det godt så længe. Hej.